angreb. Ja, det var backup'en, tror jeg. Det er der en, der kan efter os. Hvad er det, han kører på kode 2? Så... han kan ikke følge med? Hør op, broen. Oh shit. We're not gonna make it, sorry. We'll try though. Shut up! Shut up! Det er sikkert kigget før. Jeg gider altså ikke flippe. Der er en lille noob derhenne på den anden side af broen. Er det? Mhm. Nå. Prøv lige for navnet. Det er ham. Det er sikkert ham, der spurgte om guld. Ja, det var det. Hvad? Jeg skrøver ham, mand. Ja, kom tilbage. Der spurgte ham hvad? Der er ham, der sad i en halv time og spurgte om, hvordan man lavede guld. Nå, nu kommer betjentene. Der troede, man skulle købe en pickaxe af den. Gem dig her, gem dig her. Stop, stop. Nej, han så os. Han så os. Skal vi stoppe at skyde? Nej. Lad os gøre det nede ved nooben. Bare skræmme livet af ham. Bare lave sådan en mega action scene. Ja. Lad os gøre det, mand. Her, stop her. Stop. Unlocked. Den er unlocked. Nej. Ind igen. Og så var hurtigt væk. Hen til motorhjelmen. Hvad? Du kan ikke trykke E. Kom nu. Ja. Han sidder højt i sin bil. What the fuck? Høj kuren. Hvad er det? Der synes jeg ingen, der kører videre. Åh, det må jo sige noget god trækkraft og greb, må jeg sige. Åh, hvis det er første gang, han prøver Island Live. Så vi kommer til at ramme ham i stedet for, fuck hvad er grineren. Det var fedt, hvis vi bare sådan dræbt 5 cops eller sådan noget foran ham. Og så stod de bare der, og så kørte vi. Så kunne han stå der. Så blev han anholdt på mor. Det var mere grineren. Association of a crime. Det tør jeg ikke, den der. No! Okay, det er desync, eller gør den faktisk det der? 5%. Det sker ikke noget for mig. Er der nogen bag os? Nå, okay. Godt lyde sådan. Ved, han er sgu da en sporhund om der, mand. Ah, det går da. Kom an, musmil! Ah! Men jeg har lidt på fornemmelsen, at ham der sheriffen fandt ud af, at vi bevægte den. Altså, en sehr berømte sporhund. Hansi. Hvad synes du fabling about? Men jeg tror så heller ikke lige, han har regnet med, at vi sad 3 mennesker i bilen, der var bevæget nu. Nej. Han regnede med, at han skulle lave et traffic stop for speeding. Jamen, hvis han havde tjekket på det, så ville han kunne se over vognet. Ja. Skal vi anlægge sherifferne et besøg? Jo. Ja, hvorfor ikke? Det er kun dig, jeg... jeg wanted for Rob Pharmacy. Hvorfor kan man få de der underlige farvede biler? De der røde biler, ikke? Det er Heisenberg. Ja, skal vi lige stoppe ham? Nej. Jeg skal lige stoppe. Ah, kom nu! Hvem hopper ud? Jo, jeg tror ikke rigtig, han har lyst til at stoppe. Ind. Ja. Prøv... Nu kommer jeg til unholster, fordi du kører frem og tilbage. Hvem er det, der bliver ved med at sidde og lock og unlock? Bare gå hen til motorhjelm og tryk E. Ja, men der er ingen anden, der bliver ved med at sidde og lock og unlock, det er derfor, jeg kunne komme hen. Lol. Jeg trykker ikke noget. Er det panser noget? Kæp. Jamen, jeg tror ikke, Shushan, jeg er simpelthen er panser. Lad os kigge ud til højre. Jesper, kigge ud til venstre. Se om I kan spotte ham herinde, hvis han har kørt ind til siden. Hvorfor skal der altid være mennesker, der sidder og skriver, please send me some money? Nej.
Just wait for a paycheck. Nå ja, fordi $1,500 gør stor forskel. Puh. Der er journalist på bag! Skal vi stoppe? Jo, hvorfor ikke? Han er sgu nok ikke så rig, men altså... Hello, dude. Please get off your bike. Get off, we're gonna kill you. Get off your bike. Now, you motherfreaker. Well, okay. Idiot. Came in like a wrecking ball. Og lad ham lægge blød ud. Put your hands up. Yeah, that's right. Prøvede du lige at skyde hans dæk? Ja. Ja, jeg skulle alligevel reload, for der var så lidt skud i, så jeg kunne lige skal gøre det til en... Hvorfor går du ikke bare hen til motorhjelmen og trykker i? Fordi at det ikke lige så besværligt. Prøv at rippe lidt ned. Hej. Jeg hører Heisenberg. Thanks. Help, I'm dying. Det var mega plads at skrive Sachin. He didn't want to give us all smart. Klap det for dig. Bare skrive sådan, kan du ikke onward mig betjent? Jeg skød ham kun fordi han var ved at ramme vores bil med hans cykel. Jeg vil sige et ord i Sachin og Lobrik, så jeg var klar til at skrige. Åh, fanden! Eller hvad? Ingen ud af lukket, så naboen tror jeg ikke, jeg er helt skør, hvis jeg begynder at råbe. I came in like a wrecking ball. Så vi begynder... Skal vi ikke... Vi skal fandme det her Ford Transit tune, når vi kører rundt og synger wrecking ball. Og spiller wrecking ball. Nå ja, fordi der kan være den mega lydløs jo. Ja, jeg kan bare høre det. Jeg har 100.000, hvis det er. Det var sjov. Hva? For sjov, for helvede. Nej, jeg mener det. Nej, vi skal ikke bruge penge på det. Hvad er det første bil, der holder der? Anden lille taxi før. Det er det. Var det ikke cap? Nej, det var to good shots og sådan. Get off the wiggle, or we're gonna kill you. Stop. Stop, dude. Hands up. Stop. Ind igen. Hen til motorhjelmen. Tryk E. Can unlock. Efterlyderen! Den er sgu da langsom til opstart, det er en amerikansk bil. Allerede jeg rammer altid de hvide dutter. Bare allerede bruger 4 liter benzin bare på at køre et lille stykke her. Se mere. Help! Det har jeg så skrevet op. Jeg kan køre 5 meter på en liter benzin. Hvad er miljøbil? Nå, efterhånden. Han er der! Må jeg lige benytte lejligheden til at sige, no shit, Sherlock? Hvor er han hen? Ja, fuck. Kan vi ikke gange hurtigere end ham? Come on. Indhente ham, Jonas. Langsom benzin. Du kan se, nu kan vi køre i hans hjulspor. Don't help him! Ej, det er ham, vi skød før. Ham, der siger help nu. Det er ham, der ligger hernede. Han ved bare... Help me, help me! Sådan det kan du ikke gøre! Hvad sagde du? Go! Sådan det gør den kar bare meget, meget hurtigt. Stop! Åh, der døde han. Stop the car now! Det er bare nu, vi gerne vil GTA, bare kunne stikke en pistol ud igennem vinduet og bare... Ja. Hold det. Stop! We gonna get you, bitch! Stop the goddamn car! Stop the car, alarm! Så dytter I begge to af hinanden. Hvis politiet går forbi i drag racer, ja, det er det, vi gør. Ja, så anholder de ham, fordi han kørte forrest. Ja, du kørte hurtigst. Stop! We're gonna kill you, la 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 la. Ja, så dræber han sig selv ved at banke ind i træet.
Så når han ligger der blevet, no. Okay, vi healer nu, og så skyder vi dig i hovedet, okay? Vi er vildt efter. Bare for at sige, at vi har dræbt. Tilbage, hvor vi startede. Hvis der er et sving, hvor vi får lidt, lidt fart på, så stiger vi ud og bare huller. Han kører bare rundt og dytter, han håber nok på, at der kommer en lutient eller noget. Honk honk, motherfucker. Er det ikke sådan 0-0 et eller andet, man kan... Haha, fail. Oh, hello, motherfucker. Hello, motherfucker. Yeah. Alright, we're gonna heal you. well, we're not really gonna heal you. Jeg vidste ikke, vi ville heale ham. We're gonna heal you, bang! Fuck, hvor genie. Jeg tror, vi skal have lidt mere en plan næste gang. Altså, jeg skal være helt ærlig, så havde jeg ikke regnet med, at vi har fået fat på ham. Nej, heller ikke. Det er kun på grund af min top driving skill. Oh shit, der er græs. Skill. Tror du det her? Ja, tror du kun på grund af, at han kører til ringen? Jeg kan godt lide mig og Jonathan, vi wanted for murder, så kommer Lasse. Rough Pharmacy. Jeg har dirty money på mig. Aha. Pensen, jeg vender han om. Det er police. Jeg vender om. Kør mod på den gamle bank. Vi kunne ikke finde jer. Tager du pis på mig? Hey, der er ham der politimand. Der er ham der speedtrapper. Okay, jeg smider lige nogle penge. Jeg kan ikke mere. Okay, der er 13 cops på. Utroligt, vi ikke har mødt flere. Global. Shut the fuck up. Sorry. Shut the fuck up. Går vi ud og dræber ham nu? Eller hvad? Jeg ved ikke. Stik! Jeg har bedre handling end ham. Og så har jeg smidt et par penge igen. Jeg skulle til at lave en 3-punkt-vending. Wow. Så er man også bare dårlig. Smidt værste. Gemmer os om den her, fordi han kan ikke se vores enormt lange bil. Og så også det, at du faktisk bare slet ikke holder benen. Hvad laver du? Kørte jeg rent faktisk forbi første gang. Hånd nok. Jeg mærker, jeg bliver... Du er oppe på den forkerte side. Halv nede, ser jeg. Nå, jeg er nede. Vi fik ham. Hey, yep. Jamen, der er lige kommet med en betjent til. Hjælp mig. Han har kun en taser, så bare rolig. Hjælp. Tager du Jonathan? Hjælp mig. Ja. Hvorfor er det altid mig, der kun har en taser? Bare så tager jeg din gun om. Og... Der kommer en til. Skynd jer nu lige lidt, ikke? Jonathan. Yeah. Du har ikke nogen gun mere. Hvad? Hvad har du gjort, Lasse? Jamen, jeg kom til at hoste, og så tror jeg... Sæt dig ned, Jesper. Hvad? Han ramte mig kraftedeme. Jeg sad nu. Jeg er også ramt. Skal jeg bare køre? Ja, for helvede, fuck! Og jeg kommer også ind, tror jeg. Nej! Nej, det gør jeg ikke. Okay. Wow. Jeg synes, det er meget godt, jeg kom ud. They're trying to kill me! Help! Help! They're trying to kill me! Help! Freaky DK, hold me hostage. Help! Freaky DK, hold mig hårdt. Jeg har ikke nogen gun for det. Help! They tried to kill me! They kidnapped me! Hvordan? They put it in, kidnapped us both. Yeah, he kidnapped us! Fuck yeah! He's an evil man. Hey, revive us! Revive us, buddy! Come on! Nej, no, han er Sif, han må godt. Hello, come on! Revive us. Nej, hvad må man sige, han skal revive us for helvede? Han er Sif. Hvor dygtig. Jamen, så ved... Så må... Åh, det var jeg faktisk ikke god. Så den kejle, Lasse.
Så bliver han tæset! What the fuck did you tell this guy who just tried to help you? Good one, cops. Good one. He was with us. Put him in jail. He was with us. He was in our car. Him soda held us hostage. Yeah. Han kom ind i en anden bil. I go to the bank. We're not that important. Hello. Jeg gør lige de bare taser en, der prøver at hjælpe ham. Turn off that goddamn age, Shireen. Shireen? Nej, jeg er ikke nogen. Det er det for mig. Skal jeg tage Shireen fra? Sorry, Skar. You can't say sorry. You fucker, you ruined our life. Du kan faktisk få lov til at gå nu, Jesper. Ja, han revive mig. Lad være med at sige noget før, når så revive Jonsson. Hello. It's blurry. It's getting blurry. Hey, what? Grandma? Is it you? Dude, you just revived me. I'm free to go. Thanks, nice. Mas. Revived you. My ruckles. Was it El Pulso coming new? They took me as a hostage. I'm see ya. I'm innocent. Come on. Crowd. Oh, leave the gang. Whoa. Det kan jeg jo ikke, når jeg er restrained. Fuck det liv. Kan du ikke smide mig ud, Jesper? Det vækker $1. Smid mig lige ud. Jesper! Hvad? Smid mig ud af ganget! Hvorfor? Fordi så kan... Der er en, der reviver mig. Hold nu kæft, du ved sgu da godt, du har været med til at skyde efter. Han reviver mig. Let these guys go. Hello, hello. Unrestrain me, please. Hello. Hello. What about our car? You guys are good to go. Okay, I don't know about you. I'm still restrained! Hvorfor får vi bare noget til at gå? Under banken? Hello? Oh, thank you. Oh, I'm gonna drop it. Oh, sorry. I'll drop it. Oh, I don't have it. Oh, never mind. Let me take the criminal evidence. Where is it? I haven't. You can disarm me. You can disarm me. You have to drop it. Yeah, but I haven't anything. Disarm me. Jeg har stadig min rifle på mig, men der er ingen skud. Har du stadig en riffle på dig? Ja, jeg har stadig den der riffle på mig jo, som jeg stjælte frem der. Hvorfor har du ikke brækket ben? Nå, du blev ikke skudt. Jo, du blev sgu da skudt. Men jeg har ikke brækket ben. Lol, jeg har bare kravlet rundt. Ja, jeg har brækket ben. It's you! It's you! It's you, my leg is broken! It's you, my leg is broken! You ran over this guy. Thank you. It's you, can you please revive me? Thank you, sir. Poo-poo. Det er bare typisk Lasse at løbe ud foran din ISU. Stop ISU! Han står bare og kigger på dig nu. Hunker. Kan du bestrømme? Der ligger bare... Han står bare og kigger. Jeg har aldrig lært, hvordan man reparerer. Der ligger bare $1 hele vejen langs vejen. Press X, and then, Okay, hello. Yeah, thank you. Okay. Can I get a, what is it called, healing? A no. Healing? Yeah, okay. I don't know. Mr. Could you go ahead and cough in the back of the ambulance with us, please? No! Hey, why? No. Why should I? Just real quick. I was alright, Never! Hvad siger de? Han siger, at vi skal komme med i ambulancen. It's not my safety, I'm mentally sick, you know? Never. Yes, you're trying to rape us, they try to kidnap us in an ambulance. You're blocking traffic, buddy. Sorry. Never! He's got a gun! I was touched inappropriately by an issue. Issue, can you please heal me? You're mentally sick, you're mentally sick. Thank you. Get away from me. Skal vi løbe op til det her safe spawn og købe en bil? Jeg løber efter her. Nej, okay, jeg løber tilbage. Jeg tror, han tager bil. Get away! Det var god roleplay, men altså, jeg gider ikke med i ambulance.